Films TV sponsoreres af Company Pictures. Velkommen til Films TV. I denne uge anmelder vi som sædvanligt de allernyeste premierefilm. Vi kigger på nogle af markedets nyeste DVD- og Blu-ray-udgivelser. Og så har vi også talt med den danske filminstruktør Simon Lykke, hvis kortfilm Confessions for nylig blev vist på filmfestivalen i Cannes. Velkommen til. Surprise, I'm back! Ah! You're burning him! Upstairs, at the bedside table, there's a Glock 45! A what? It's a gun, just go get it! Why do you have a gun? Just get it! Okay, all right, I'm coming! I gotta need you to hurry! Now, I think you can point the gun at him and shoot him. What? Don't do it! You're crazy! It's a psychotic break! Don't do it! Just shoot him, please! Are you crazy? You told me to shoot him! Yeah, I didn't think you were really gonna shoot him. I was telling you it was a diversion. Well, then you should have waited to cross your fingers or something! Killers er en actionkomedie om ægteparet Jen og Spencer. Spencer, som bliver spillet af Ashton Kutcher, er en forhåndværende lejemorder for regeringen, som nu bliver jaget af utallige snigmordere, fordi han har fået en dusør på halsen. Søren Ilved har anmeldt filmen, som han giver 2 stjerner. Killers forsøger at kombinere latter med spænding, men den fejler grumt på begge fronter. Humoren er flad, romantikken er ikke eksisterende, og actionscenerne er kedelige. Filmens 2 stjerner formår ikke at banke liv i det døde manuskript, og selvom de altså ser ualmindeligt godt ud, måtte de gerne have brugt lidt flere timer på at lære skuespilfaget, og lidt færre på at træne mavemusklerne. Soul Kitchen er en tysk komedie af den prisbelønnede instruktør Fatih Akin, som tidligere har lavet Mod muren og På himlens kant. Men ifølge Morten Weilgaard Just er instruktørens seneste værk ikke nær så god som hans bedste. Filmen handler om den tysk-græske Sinos, der arbejder på en restaurant i Hamburg. Sinos har problemer med familien, ryggen og kæresten, og det kører heller ikke så godt for hans restaurant, så han hyrer en stjernekok til at få sat skik på tingene. Filmen er desværre både forudsigelig og sukkersød, humoren er stiv og karaktererne er blottet for dybde og nuancer. Indimellem lader filmen dog den pulserende, urbane soulstemning herske i restauranten og det hamburgske natteliv, og de gange føler man sig altså godt underholdt. Men Soul Kitchen fremstår alt i alt som en sjælløs pendant til blinkende lygter. 3 stjerner. Et rådhus til alvor og fest er en dansk dokumentar om rådhuset i København, som får premiere i biograferne herhjemme denne uge. Ifølge Søren Ilved havde filmen dog været mere velegnet til tv. Filmen fortæller indgående om de mange flotte detaljer, som bygningen rummer, og det inkluderer alt fra hundeansigterne på forsiden over de italienske gulve, til hvorfor lamperne har den form, de har. Filmen er en af den slags konservative dokumentarer, hvor den klassiske form næsten blev en hemsko, og udformningen vækker minder om det undervisningsmateriale, man blev trukket igennem i folkeskolen. 3 stjerner. Ugens 4. og sidste nye premierefilm er den romantiske komedie Overskoring, som handler om en ung vattet nørd, der bliver forelsket i den eftertragtede Molly, som også forelsker sig i ham. Ifølge vores anmelder Jonas Pedersen hører Overskuing til i den billige ende blandt de udspekulerede konceptfilm. Vi bevæger os konstant på det småplatte, og filmen er også plaget af stygt overspil, karaktererne er blottet for menneskelige nuancer, og slutningen kommer som en lettelse efter en 13. omgang komikforladte pinligheder, der hurtigt skylles væk i sommerregnen. 1 stjerne. Et væld af store titler udkommer i disse dage på både DVD og Blu-ray. En af dem er Steven Spielbergs Saving Private Ryan fra 1998. Indtil nu har Spielberg tøvet med at smække sin gamle klassiker ud på Blu-ray. Før i år kunne man kun få fingre i nærkontakt af 3. grad, og så også den 4. og middelmåde Indiana Jones-film. Men i år kommer både War of the Worlds, Minority Report, Jurassic Park og så også Saving Private Ryan på Blu-ray. Sidstnævnte er netop udkommet i denne uge. Udgivelsen er formidabel. Både billedet og lydkvaliteten er uforlignelig, og filmens berømte D-dag-sekvens tvinger hjemmebiografen på overarbejde. Og lyden er i øvrigt ikke asynkron, som den ellers har været på de internationale udgivelser af filmen. Har desværre intet nyt ekstra materiale, men de mange gamle dokumentarer fra DVD-udgivelsen er trods alt velproduceret og informative. Og selve filmen er også fremragende.
Efter den hektiske start daler tempoet lidt, og persongalleriet er lidt for stort, og den centrale historie er en smule banal. Men skuespillerne er fremragende. Spielbergs instruktion er både nænsom og præcis, og til sidst er det alligevel svært at holde tårerne tilbage. 5 stjerner for udgivelsen. En anden film, som er udkommet herhjemme i denne uge på DVD og Blu-ray, er Universal's The Wolfman. Det er en genindspilning af den gamle gyserklassiker om en ung mand, der bliver bidt af en varulv og dernæst bliver forvandlet til et bestialsk bæst, hver gang fuldmånen trænger sig på. Tidligere år var vi i London for at tale med filmens 2 hovedrolleindehavere, Emily Blunt og Benicio del Toro, og vi bringer her nogle højdepunkter fra interviewet, som vi aldrig tidligere har vist. Were there any moments on the set where you you looked at Benicio in makeup and you were having a blast? Yeah, it was always funny seeing him as the Wolfman. Strange at first, really disconcerting. The funniest is when you see him take a break and sit down on the chair as a Wolfman with a cigar in hand. You know, that's when I was like, that is a weird image. He'd take the teeth out, and have something to eat. How has the mindset changed from in the 1940s? What do you think you have to bring to that sort of story to make it relevant to? I think we have to bring, you know, the effects and the pace to a modern audience who are used to being, you know, made numb by all of the explosions and special effects throughout. So I think you want to still make it, you got to pace it up, you got to make it really scary, have some big scares in there. But I think I'm excited for people to see this just because sometimes when you see special effects created character, it almost disengages you because you know that it's not real. Mm-hmm. And you're looking at it going, well, it looks, the special effects are great, but I know that's not real. And so there's something cool that if people know that they could actually stand in a room with Benicio as the Wolfman and they'd be able to reach out and touch him, I think there's something cool about that. You really seem to have this affinity for playing tortured characters. Is there any special reason why you're attracted to that kind of character? No, they're attracted to me. Okay. You should ask the characters, why me? Yeah. But I guess it would be a bit of a stretch to say that, since watching the Richard Wolfman is your first experience at watching acting, that in some way influenced you, and now you're coming full circle in a... In a way. Yeah. It's like a Back to the Future in a way. Yeah, exactly. My earliest recollection of movies is all these classic Universal horror films. I remember seeing Boris Karloff play Frankenstein, Elsa Lancaster playing the Bride of Frankenstein, Bela Lugosi playing Dracula, my God, and Lon Chaney Jr. playing the Wolfman. I was watching these movies, I was probably 5, 6, 7 years old, and I never thought I was going to be an actor. And it's kind of funny how things turn. And yeah. So I felt like I knew something about these movies before we went up to Universal with the idea of revisiting the original Wolfman. Do you think the 5, 6, 7 year old Benicio del Toro would like the new take on the Wolfman? Yeah, definitely. Yeah. Definitely. Yeah, cool. Definitely. Fra de store stjerner i Hollywood skal vi tilbage til vores eget lille kongerige, hvor vi har talt med den danske filminstruktør Simon Lykke. Den 20-årige filmmagers afgangsfilm fra den engelske filmskole, Confessions, blev for nylig vist på filmfestivalen i Cannes. Bless me, Father, for I have sinned. How long has it been since your last confession, Miss O'Leary? It has been too long. Well, actually, you were here just a few days ago. But, Father, if only you knew. Min producer skrev til mig, at om vi ikke skulle til Cannes. Og siger, jo, det kan vi da godt. Kender vi nogen, der er med der? Jeg siger, ja, det er du da. Så der har været lidt koks i skolens system, og de har lige de har ikke fået den mail videre til mig. Så jeg fik at vide lige sådan et par dage før, at nu skulle jeg til Cannes. Ja, ja, altså det er jo drømmen at have verdenspremiere på Cannes. Så der var ikke noget at rafle om, jeg skulle bare afsted. Altså, reaktionen var rigtig god. Altså, jeg er jo stadigvæk lille blandt filmfolkene, ikke også? Men at opleve det der gedemarked, som det er, ikke også? Det var super sjovt. Fordi alle går rundt og vil sælge sig selv og købe nogle nye venskaber og kontakter, ikke også? Og så det, at man møder andre filmfolk fra Danmark i Cannes, er jo også giver lidt et sammenholdsfølelse.
Min interesse for film startede vel ja, helt tilbage i Lego-tiden, tror jeg, det må være. Hvor jeg har altid været helt betaget af Lego, og jeg har altid kunne sidde i timevis på mit værelse og bare bygge med Lego for mig selv. Og så kom der lige pludselig stop-motion-kameraer frem, og så var det klart, det lå lige til højre benet at lave historier med mine Lego-figurer. Og lige pludselig, i 6. klasse, der fik jeg en ven, som hvis far havde et kamera. Og han havde et redigeringsprogram, og han havde hele pakken. Så vi var bare i gang med at skrive manuskripter og lave en masse små film og sådan noget. Langt de fleste blev ikke til noget. Men så en gang imellem, så gik der alligevel et projekt igennem. Jamen, jeg vidste jo ikke, hvad jeg skulle i gymnasiet. Men midt i 3.G, der gik det op for mig, at jeg skulle være noget i filmen. At det har altid været min drøm, og nu kan lige så godt bare hoppe ud i det. Så da jeg bestemte mig for det, der var en kæmpe befrielse bare at vide, hvad man skulle lige pludselig. Og så var jeg enten Ebeltoft eller filmskole. Men jeg vil godt lide til England og lære sproget. Og jeg ved også godt, at filmskolen den er ikke helt nemmere at komme ind på. Så det var egentlig på nettet, at jeg fandt London Film Academy. Og den udmærkede sig med at være den sidste filmskole i London, der stadigvæk skyder på gammeldags film. Der kom finanskrisen lidt mig til gode, fordi at alle de her gode skuespillere, de havde lige pludselig ikke noget at lave. Så jeg kunne hive dem ind til symbolsk beløb, og så bare have nogle rigtig fede skuespillere med. Jeg kan godt lide at finde alle brækkerne og sætte dem sammen, ikke også før vi går i gang og bygge det her manuskript op. Og så bagefter bygge ligesom alt det visuelle og alt det kunstneriske. Og jeg kan godt lide castingprocessen, og så er det super fedt at gå på set. Jeg er altid super nervøs dagen før, 2 dage før, og har lyst til at lukke produktionen og lade droppe det hele, og det bliver aldrig til noget alligevel. Men så når jeg står på set, så vender det hele til det positive, ikke? Altså, så er det bare, nu kører det, nu skal vi bare i gang, og nu skal vi lige have kassen. Og så er det også lækkert at sidde i regeringsrummet bagefter og se det hele komme til live, som man har tænkt sig. Jeg kan godt lide det der naturen kontra samfundet, regler, som vi sætter op, kontra instinkt. Jeg kan rigtig godt lide nogle udbryderfilm, hvor det handler om at komme tilbage til naturen. Og hvor konklusionen jo oftest er, at det kan vi ikke. Vi kan ikke slippe for vores samfund, og vi har brug for hinanden, og vi kan ikke slippe på vores ansvar, selvom man gerne vil det. Altså, jeg må indrømme, at den der moderne actionstil, som for eksempel Bourne-filmen er lavet med, altså håndholdkamera og rolig klipning og så videre, det er ikke rigtig det, der tiltaler mig mest. Altså jeg er nok mere til den lidt mere gammeldags lange glidende bevægelser og kamerastativer og så videre. Hvis jeg kommer med kameraet på skulderen eller håndholdt, så skal der være en grund til det. Altså, det skal være for at fortælle noget i historien. Der er andre herhjemme, som der ligesom mig vil lave noget inden for filmen. Så jeg ved det sgu ikke. Altså, der er mange veje, og de fleste af dem er forholdsvis svære. Altså, det er tit noget med at rende rundt i hælene på folk, der er noget i lang tid uden løn og uden at lave det, man egentlig vil. Så jeg vil helt klart sige, tag den tur der til udlandet. Find et sted i udlandet, hvor der er mere film, altså hvor de gør mere i film. London er en kæmpe filmby forhold til København. Det er det bare. Der sker meget mere. Og jeg synes selv, at jeg er kommet ind under huden på filmen. Og jeg ved, hvad det handler om. Og det vil jeg mene er et stort fortrin for mig, nu er jeg kommet hjem igen. Fordi at andre herhjemme, de har ikke de samme muligheder, før de kommer ind på filmskolen, eller
eller Super 16, eller Æbletoft, eller, eller på et produktionsselskab. Det var alt, hvad vi havde på programmet i denne omgang af Films TV. På gensyn. Husk selvfølgelig, at du kan læse endnu flere artikler og anmeldelser på hjemmesiden, som du også kan diskutere i vores omfattende online-forum.